Det er efterhånden ved at være velkendt, at undertekst på Facebook-videoer er en god idé. Videoer de kører uden lyd i newsfeedet, og der går ofte lidt tid for, at folk de tænder. Undertekster hjælper med at fange opmærksomheden og sikre, at dine følgere ikke taber tråden fra starten. Skal du hjælpe til at få tekst på din video, så kan du lige sende mail. Find kontaktinfo på mogerweb.dk. Hej.